Jeg vil lige spørge dig til sidst her, fordi du holdt nemlig også en ene tale i dag på et pressemøde, der var 56 minutter. Hvis man skal bygge bro, så skal man jo faktisk også kunne lytte. Er du i stand til det? Var behar. Jamen, jeg får at vide nu, at vi desværre ikke når mere, så vi må lade det stå som svar, men du skal i hvert fald have tusind tak.